Jeg er ude at cykle, og det tænkte jeg lige ville dele, hvorfor jeg egentlig er kommet det. For jeg havde sådan set besluttet mig for, at jeg skulle ud at cykle. Og så kunne jeg mærke, det vidste jeg sgu ikke lige, om jeg gad alligevel. Og det gik jeg ind og sagde til min mand, jeg ved sgu ikke helt, om jeg gider cykle alligevel. Og så sagde han, som den kloge mand han er, så lad være. Og da han sagde det, så kunne jeg mærke, jeg vil faktisk gerne cykle. Når jeg ligesom havde muligheden for at lade være, så ville jeg gerne alligevel. Og det er også det er noget, vi bruger rigtig meget i en motiverende samtale, fordi vi ved, det virker, når vi understreger andre menneskers autonomi. Når jeg til en borger siger, i sidste ende er det også helt op til dig, hvad du vælger at gøre, så lige pludselig så bliver der plads til, at de selv kan træffe deres valg. Når vi ligesom sætter ord på det, så bliver det også nemmere at træffe nogle valg, som er gode for dem selv. Ja, det vil jeg have lyst til at dele. Vi ses. Hej hej.